kiksejr på banen igen, kun et halvt år efter kæmpesuccesen med Inderst Inde. Denne gang handler det om dinosaurusser i en fantasiverden, hvor meteoret ikke ramte jorden og kæmpeøjlerne derfor overlevede. Evolutionen er gået lidt anderledes. Nu kan de nemlig tale, mens vi mennesker stadig er på hulemandsstadiet. Det er altså dinosaurusserne, der er de mest intelligente i Den Gode Dinosaur. Men de meget forskellige udviklingstrin forhindrer ikke et venskab mellem en ung dino og et menneskebarn. De er begge faret vild i ødemarken, og venskabet er derfor også en måde at overleve på og opleve verden. Scenerierne i Pixars Den Gode Dinosaur er meget smukke og realistiske, mens figurerne er mere tegnefilmagtige og karikerede, og det passer ikke altid lige godt sammen. Hey, you okay, kid? Yes, I hate those kind. Lion sons of crawdads picking on a kid? Well, ain't you just the cutest thing? He likes you. Undervejs møder vores to helte en række sager og typer, som for eksempel en familie af kvægtyve dinoer, som de for en stund bliver en del af. How far did you say that watering hole was? I got a job for you. I'm not really good at jobs. I need you to keep on the dodge and sidle up the loblolly past them hornheads, just hooting and hollering and score off them wrestlers. We'll cut dirt and get the bulge on them. What? He just wants you to get on that rock and scream. I de danske biografer er Den Gode Dinosaur selvfølgelig på dansk. Det væsen beskyttede dig. Hvad er hans navn? Det ved jeg ikke. Kender jeg hans navn, er han min? Dræber! Stinke! Viola! Strit! Tosse! Todd! Todd? Kom her, Todd, kom her! Den dårlige nyhed er desværre, at selvom der er tale om en god dinosaurus, er det ikke en særlig god film. I hvert fald ikke efter Pixar-standard. Den er da ganske sjov indimellem, og heller ikke decideret kedelig, men alligevel. Selvfølgelig tilgiver vi Pixar, for med alle de fantastiske historier, de allerede har fortalt os, skal de have lov til at ramme ved siden af. Jeg savner min familie. Du forstår det ikke.